Philip Fims fantasier. Kapitel 1. Kanonkongen Finurlig Bedutski. 3, 2, 1. Noget gik helt galt, for det var meningen, at kanonkongen Finurlig Bedutski skulle lande i et sikkerhedsnet i den anden ende af manegen. I stedet buldrede han med fuld fart op i luften, igennem cirkusteltet og videre op gennem skyerne, forbi ønskestjernen, over solen og hele vejen rundt om månen, inden han med et brag landede på en fremmed planet. Boink, sagde det. Finurlig Bedutski satte sig fortumlet op og rystede lidt på hovedet, mens han så sol, måne og stjerner. Heldigvis havde han styrthjelm på, som sammen med hans kanonkongedragt, der var rigtig tyk, gjorde, at han slet ikke var kommet til skade. Men hvad var det? Finurlig Bedutski tog hjelmen af, og så hørte han det tydeligere, en meget mærkelig lyd. Bedutski sprang op og råbte, "Hvem er du? Hvem er du?" Og i det samme fik han øje på en lille sølvfarvet robot, som lignede en støvsuger. Hej, jeg hedder Finurlig Bedutski. Hvem er du? Og hvor er jeg? Jeg er en kæsling, og du er havnet på planeten Ogok. Pas på den fæle. Hvis den kommer, må du skynde dig at kalde på nikkenokkerne. Kun nikkenokkerne kan hjælpe dig. Inden Bedutski kunne nå at spørge, hvem den fæle var, eller hvordan den fæle så ud, så var robotten pist forsvundet. Men man kunne stadig høre en hvisken, der sagde, "Pas på den fæle. Nikkenokkerne. Kun nikkenokkerne kan hjælpe." Finurlig Bedutski satte sig for, at han ville undersøge planeten nærmere, og måske ville han så finde ud af, hvem den fæle var. I det samme hørte han en buldren uden lige. Først troede Finurlig Bedutski, at det var blevet tordenvejr, eller at nogen skød kanonslag af, ligesom dem, der blev fyret af nytårsaften. Men bare det havde været det. Finurlig Bedutski fik øje på et skaldet hoved, der dukkede op bag en bakke. Føj, tænkte han. Den er godt nok fæl. Og ikke nok med, at den var fæl, den var også kæmpestor. Gisp. Bedutski kunne mærke, at sit hjerte begyndte at banke. Han var faktisk rigtig bange. Og hvem var det nu, han skulle kalde på? Oginokkerne! Dubiditterne! Dingenoterne! Nokkenikkerne! Åh nej! Han havde glemt det, og hvert et skridt kæmpen tog, fik planeten til at ryste under fødderne på ham. Men pludselig kom han i tanke om det. Nikkenokker! Nikkenokker! Hjælp mig, nikkenokker! I det samme kom en masse små væsener myldrende frem fra alle hjørner og kanter af planeten. De var bitte små, ikke større end mælkekartoner, og så løb de rundt i små magasiner, havde hår på næsen, kæmpe ører og var alle iført bukser, som de forgæves prøvede at holde oppe, mens de løb. Skynd dig! Der er ingen tid at spilde. Den fæle er godt nok ikke så hurtig, og han kan heller ikke se noget, medmindre han går baglæns, for han har kun øjne i nakken. Men han er stor, og han kan lugte alt over jorden. Bare ikke også nikkenokker, så skynd dig, følg os, sagde nikkenokkerne. Og så kunne du ellers tro, at Finurlig Bedutski og nikkenokkerne fik benene på nakken. Det kan godt være, at nikkenokkerne ikke var særlig store, men hold da helt op, hvor kunne de løbe stærkt. Deres små ben, de virvlede rundt som trommestikker, og nogle gange kunne man se det øverste af deres numseballer, hvis de ikke havde fået ordentligt fat i deres bukser. Nikkenokkernes bukser var ikke helt almindelige bukser. De var levende, og var der noget, de ikke gad, så var det at sidde på nikkenokkerne, for de krassede noget så frygteligt, synes bukserne. Så hver gang nikkenokkerne var uopmærksomme et øjeblik, ja, så prøvede bukserne at stikke af fra dem. Nogle gange lykkedes det dem, til stor ærgelse for nikkenokkerne, for de havde altid et kæmpe hyr med at fange bukserne igen. Det kunne tage dage, hvor de lå på lur ved alle de buksefælder, de havde lagt ud. Det var kun de nikkenokker, der havde held med at beholde deres bukser på, der måtte komme med på buksejagt. For dem uden bukser, de klaprede tænder så højt, at de skræmte buksebyttet væk, og derved forlængede jagten med flere nætter. Bedutski fik øje på et lille bitte hul nede i jorden, og nikkenokkerne råbte, Skynd dig! Hop ned med hovedet først! Og som sagt så gjort, Finurlig Bedutski tog hovedspring ned i hullet. Men der var jo lige det, at hullet var lavet af nikkenokkerne til nikkenokkerne, og ikke til mennesker. Så Bedutski sad fast. Rigtig fast. Det var kun hans numse og ben, der stak op af hullet, så nikkenokkerne de asede og masede med at få ham proppet ned i hullet.
Den fæle kæmpe kom nærmere, og jorden rystede mere og mere. Faktisk så meget, at hullet blev rystet større, så i et nu, fluff, så røg Finullebedutski endelig ned i hullet og løb hen og satte sig ned i det ene hjørne af Nikkenokkernes hule. Nikkenokkerne derimod, de stillede sig lige under hullet, holdt sig for næserne og pustede så meget de kunne med lukket mund, så de fløj til værs som balloner og lukkede for hullet. Nu kunne man høre, at den fæle kæmpe var lige over hullet, og hvad værre var, den stod stille. Bedutski var lige ved at græde, for han så allerede for sig, hvordan kæmpen ville spise ham til frokost. Men heldigvis, så gik kæmpen videre. Snart kunne man kun høre en svag buldren i det fjerne. Lød det, som når man slipper luften ud af en ballon. Men det var bare Nikkenokkerne, som lod luften sive ud af ørerne igen, så de langsomt dalede ned på jorden. Puha, det var godt nok tæt på. Tak, Nikkenokker. Men hvad var nu det? Der var slet ikke nogen Nikkenokker, og Philip Emil, han sad heller ikke nede i nogen jordhule som Finullebedutski på en fremmed planet. Næh, han sad såmænd bare i sin seng og gned sig i øjnene, for det hele havde bare været en drøm.